måske 1,5-2 timer, kan man nedsætte den faktisk til 45 minutters meget intensiv træning og få mere ud af det. Så måden I bedst får lært den udfordring, det er ved at få fat i brystet. Så I skal simpelthen have fat i brysten, hvis den er herude. Så hvis I skidt ud, der er nogen på scenen, de står med meget stive hænder, det ser sådan meget krampagtigt ud. Så I skal se ud, som om det er så let som muligt at smile. Og det, jeg siger altid, poser nedefra og op, så når I starter med at sætte jer, så spænder I først i baglåret. Kommer så langt ud, så vi ligesom får spændt op i det bryst her. Kommer lidt for langt ud. Der er et kig i albuen, der får ladt den ud. Se, nu kigger jeg ind, nu kigger jeg ud, kigger ind, kigger jeg. Ja. Perfekt, Marie. Ja, det er godt. Nu skal jeg dreje den en lille smule mere der. Dreje. Ja, lige præcis. For den lat derfra. Fint. Du skal have armene lidt mere. Spænd op her. Og det du gør, det er, at du bare trykker den lidt fra albuen. Så du trykker bare underarmen. En lille smule. Så se, når du er ude her, så slapper du af fra albuen og ned. Og så trykker du den meget. Ja. Bum. Ja. Jeg sætter lige en gang mere. Og bum. Og så her. Jamen, det var mere for at vise ansigtet. Altså, Ja, okay. Det kan du også. Altså. Det er den der. Ja, den er flot, at vi holder den, ikke? Ja. Den holder helt ud til de bagerste rækker. Det gælder om at overbevise dommerne om, at det er dig. Det er dig, der skal løbe med det. 3. Typisk gør jeg lidt hurtigere op, så ned. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så en måde at... Hvordan kan du lave en squat uden at falde forover? Altså, det er jo... Eller et eller andet under der. Det er også... Og så sørger jeg også for at løfte knæene en lille smule, så jeg trykker dem ikke ned. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Og så videre, ikke? Så er det selvfølgelig opad. Og det er altså noget, der virkelig... 4, 5, 6 og den anden vej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 3, 4, 5, 5, langsomt tilbage.